Velkommen til et unplugged midt fra haven. Jeg har ellers kørt lidt rundt og fundet ud af at tænke, hvor skulle jeg sidde henne? Fordi nu har jeg fået sådan, jeg har købt mig sådan en stol med hjul på, så jeg kan bare flytte rundt og sætte mig, hvor jeg har lyst, sådan set. Så, men nu sidder jeg her, nede foran stensætningen. Der var lidt lunt oppe i bålhytten i dag. Det må være, fordi der er tag på. Så, men her kommer lidt forskellige sange, og her kommer lidt instrumentalmusik. Og så tager vi en stille rulle derfra. Familien lige tager ud af handen, så her er helt stille. Kun fuglene og ja, så mig, der forstyrrer naboerne lidt. Men det går nok. Velkommen til. Vi starter med nummeret Velkommen i den grønne lund. Hjertelig god eftermiddag til jer alle sammen, som er her og ser med. Jeg har sat programmet for i dag, så her kommer lidt forskellige sange, og der kommer lidt instrumental musik. Og så håber jeg, at det hele det kører igennem, som det skal. Nu kommer nummeret med visen om de 18 svaner.
Og jeg drømte om mænden svælder i nat, og så minder sig lidt om dig. Og bad mig om at tænke sig den drøm, hvor jeg gad ikke sige nej. Fra mit vindue i går, men du så ikke mig, min ven. Jo, du kom skam forbi mit vindue i går, men du selv så Gud hvor jeg. Min ven, lad mig vide, om du kunne lide. Hvis jeg elsker livet op i to tre, så du så der mig i. Visen om de 18 svaner. Så skal vi lige have et lille instrumentalnummer, der hedder Dubleska Polka. Det er faktisk lidt svært at sige, men den er rigtig fin. Så er vi klar til den. Thank you.
pænt hej til de sidste, der er kommet med. Der er liveøver ude fra haven i dag. Nu skal vi have sang om svalen. Sang om svalen. Så skal vi lige have lidt mere instrumental musik. Vi skal lige have sådan et lille swingport på ring. Thank you.
hot Christmas i Sydspaniens sol, kan jeg lige se. Nej, det kan jeg vist ikke lige. Men jeg kan friheden flyver i stedet for. Vi gør i hvert fald et forsøg her. Jeg sidder i fuglenes flyve frem og tilbage zone. Jeg har i hvert fald en, der kommer herover. Det er derfor, jeg drejer hovedet lidt imellem. Den kigger sådan lige som om, at hvad pokker jeg laver lige hernede. Men de må lige dele haven lidt med mig. Nu skal vi lige have en sang om en lille hund, der hedder Fitlivo. Den hedder Fitlivo. Den går jeg tit en tur med rundt i byen. Den har nogle store øjer og meget korte ben.
helst ikke så hver gang at vi møder nogle mennesker spørger mig, hvad er det dog for en? Det er en lap fra Koldestaden, jeg ser på bøden med andre ord, min allerbedste ven. Min lille hund og mig, vi har det altid sjovt. Vi leger hele dagen med hinanden. Vi trimler på rassen og spiller med en bold, så folk stopper op og kigger på det. Og hver gang at vi møder nogle mennesker spørger mig, hvad er det dog for en? Det er en lap fra Koldestaden, jeg ser på med andre ord, min allerbedste ven. Min lille hund og mig, jeg tog en tur ved stranden. Vi bader, vi kasker hele dagen. Vi går en tur ved vandet. Jeg er jo også skidt, og helst ikke der lige op i vejret. Så hver gang at vi møder nogle mennesker, spørger de mig, hvad er det dog for en? Det er en lap fra Koldestaden, jeg ser til med andre ord, min allerbedste ven. Så hvis du er alene og mangler nogen at snakke med, så skal du bare være ligesom jeg. For dig, en lille hund, med meget korte ben, og helst ikke lige om i vejret. Så hver gang at I møder nogle mennesker, spørger de dig, hvad er det dog for en? Det er en lap fra Koldestaden, jeg ser på bøden, med andre ord, min allerbedste ven. Hej, onkel Johnny. Du skulle også lige være med. Det var hyggeligt. Men det er så hyggeligt, at der lige er nogle stykker her, I har lyst til at sidde og se, hvad jeg har fundet på her i eftermiddag. Og I må jo også rigtig gerne dele det her live. Jeg har ikke så mange muligheder, når jeg kører på mobilen. Så skal man helst bare lige have fingeren sat klar og mikrofonen på og sådan nogle ting. Så sætter jeg min lid til, at I deler. Og ellers så deler vi bare det hele bagefter. Så skal det nok gå. Nu skal vi have et instrumentalnummer igen. Vi skal have Kalle Sevens vals. Thank you.
Vi ser Lasse og Torben og Connie og fætter Per og onkel Johnny og John har jeg set. Jamen, det er så dejligt, at I er så mange med og har lyst til at komme og lytte. Nu skal vi have en lille sang mere, der hedder Tag min hånd. Jeg kan også høre, at vores nabo han er kommet hjem. Nu er han i gang med at lave sit redskabsskur. Så det er rigtig godt. Og den der fugl der, den er ikke helt tilfreds med mig stadigvæk. Så det er ikke, men det går nok. Tag min hånd, som jo slet ikke handler om en pige. Og hvis den handler om en pige, så er det en pigekat. Nu skal vi have et nummer, jeg selv har skrevet, der hedder Øjne som blå violer. Thank you.
13, der sidder med. Ej, hvor er det fantastisk. Tusind tak. Hvor er det dejligt, I har lyst til det. Det er jeg godt nok, det er jeg rigtig glad for. Nu skal vi have et lille instrumental nummer mere. Vi skal have et nummer, der hedder Johan på snippen, eller også. Så bliver den også kaldt for Hilbert Scottish. Vi har en lille sang, der handler om at bo på landet. Eller når stillheden er.
om det er vinter eller vår. Når sommeren den kommer, og det går. Natten er mørk, og dagen er lys. Her er et sted, hvor jeg vil bo. Men går du i natten i nat, så lydløs og stille går omkring. Ser du, at mange er på vej til ro, men tanker vågner op i deres bro. Så kan man se, om det er vinter eller vår, når sommeren den kommer, og efteråret går. Natten er mørk, og dagen er lys. Her er det sted, hvor jeg vil bo. Kan man se, om det er vinter eller vår, når sommeren kommer, og efteråret går. Natten er mørk, og dagen er lys. Her er det sted, hvor jeg vil bo. Åh, hvor dejligt. Tak for opdateringen, Connie. Det var sød af dig. Vi skal have en sang med, jeg selv har skrevet. En sang, der hedder En ny dag. En ny dag truer livet godt gør, for den der lige er stået op. Ligger i sengen og tæller knaster i min lov. Jeg glæder mig over de små ting, som giver mening, mening i mit liv. Marie havde det kogler, der stikker på et blad, som sidder på en rose. Og så tænker jeg på de små ting, som giver mening i livet. Edderkoppen spiller net, og fluen fanges så let. Frøen og kæmpe sig i engen, og storkens land.
suite. Den har været inde over i kassen nu. Så den er... Måske har den vendt sig lidt til at lige sidde her. Nu skal vi igen have lidt instrumental nummer. Skal jeg lige have dem vendt om i den rigtige rækkefølge. Det er nogle gamle nogen. I hvert fald for mig i hvert fald. Der er blandt andet Mina Mander fra Kertemene. Og Marke Dudi og Hyb Lille Lotte. Og jeg kan huske, at min onkel Vagn, han kom med 2 kassettebånd med Buster Larsen på, og der var de blandt andet på. Det var tider, når man sad med sin kassettebånd op til og spolede og spolede og spolede. Nu kommer Mina Mander fra Kertemene. Sagtens være familien, der kommer hjem fra at have været ude at handle. Så tager vi også det med. Jeg har lige lidt flere sange til jer, inden jeg er færdig. Så det går nok. Nu skal vi have den, der hedder Marke Dudi og jeg. Og det er nu med lige at have fundet tonerne hernede. Den
Der er både nogle EB'er og nogle BB'er, og det er noget værre noget. Men det er der faktisk i rigtig mange af de ældre sange. De ligger i nogle af de dur, som man bruger knapper eller tangenter, som man næsten aldrig bruger. Nu skal vi have noget meget hyb, lille Lotte. Det kan jeg desværre ikke klare. Jeg har også lagt programmet for i dag. Og jeg har sådan set kun én sang tilbage. Og det er Aftenstemning ved Maria Fjord. Familien er også hjemme igen, når de kommer og pusler rundt her omkring.
Tak til jer, som har været og kigget med i dag. Det var dejligt, I havde lyst. Vi ses igen en anden gang. Hej hej. Må jeg gå over til Pia? Og børnene stikker af.